Det her er vores caseopgave i biologi idræt. Det er vores videoaflevering. Den er lavet af Vilas, Emil og Lukas. Vi har valgt Peter, som er 56 år. Han bor i hus med kone og 2 store børn. Han arbejder som tømrer, men lige nu sidder han på kontor på grund af en dårlig skulder. Som ung spillede han fodbold 2-3 gange om ugen, indtil han der stoppede. Han arbejdede rigtig meget, og børnene begyndte at fylde mere og mere. Han dyrker ikke sport længere, men han går 10 minutter med hunden hver evig eneste dag. Han tager tit med ud og ser sine børn spille fodboldkamp. Vurdering af fysisk sundhedstilstand. Jeg regner hans BMI ud ved at tage hans højde og hans vægt, hvor hans højde er 178 og vægten er 85. Og så har vi så regnet ud, at hans BMI det er 26,8, og det er overvægtigt. Normalområdet ligger imellem 18 og 18,5 og 24,9. Blodtryk, det ligger 152 over 100, og det til forhøjet blodtryk øger risiko for hjerte-karsygdomme. Hans kondital har vi regnet ud til at være på 29, og det er lavt, det er under gennemsnittet for hans alder. Normalområdet ligger på en cirka 30-35 for hans alder, og det indikerer, at han har dårlig kondition og lav iltoptagelse, da han ikke kan få særlig meget ild i kroppen. Hans kolesterol det er forhøjet, det skal ligge omkring under 5, og han ligger på 7,2, og det er risiko for overforkalkning. Hans blodsukker det ligger på 45, og det er til øvre normalområde. Man diagnoseres diabetes, hvis den er over 48. Bør holdes nede med livsstil. Fedtfri masse, 62 kg til relativt god mængde muskelmasse, men også en del af fedtmassen, cirka 27% kropsfedt. Kredsløbet. Kredsløbet er det system, der sørger for, at blodet hele tiden bevæger sig rundt gennem kroppen. Hjertet fungerer som en pumpe, der sender blod igennem blodårene, så alle kroppens celler får den ilt og næring, de har brug for. Men det der kredsløbet op i 2 dele. Det store kredsløb og det lille kredsløb. I det store kredsløb pumpes ilt ud fra venstre hjertehalvdel og rundt i kroppen. Her afleverer blodet ilt og næringsstoffer til cellerne og optager de affaldsstoffer og kuldioxid. Derefter løber det affiltrerede blod tilbage til højre hjertehalvdel. Og den måde skaber vi også respiration. I det lille kredsløb, som også kaldes lungekredsløbet, pumpes blodet fra højre hjertehalvdel ud til lungerne. Her optager blodet nyt ilt og afgiver kuldioxid, inden det vender tilbage til det venstre hjertehalvdel. Den venstre hjertehalvdel. Så starter kredsløbet forfra, så det går ind i sådan en cyklus. Og det spiller en vigtig rolle for vores sundhed, og det skal jeg nok komme ind på nu. Kredsløbets betydning for sundhed og ilttransport. Kredsløbet transporterer ilt fra lunger til blod og muskler, og den maksimale iltoptagelse, altså VO2 max, begrænses typisk af hjertets lavsvolumen og minutvolumen. Og Peter han har et lavt kondital, så hans lavsvolumen er sådan højst tydeligt rimelig lav også, altså så er den lav. Vi har valgt de her 2 værdier fra Peters sundhedsdata, og så vil vi forklare, hvad der måles, og værdien ligger inden for normalområdet. Og så hvilke konsekvenser det kan have på sig på længere sigt. Hans kolesterol den er på 7,2, det er for højt. Det betyder, at der er risiko for, jeg ved ikke lige, hvordan man siger det, men arteriosklerose, som er en sygdom, eller blodpropper. Og så er der blodtryk, den er på 152 over 100, og det er forhøjet, det vil sige øget belastning af hjerte-kar sygdommen, og risiko for slagtilfælde, altså blodprop. Du skal vælge, to sundhedsmodeller imellem. Vi har valgt den risikofaktorerende sygdomsmodel. Og ud fra risikomodellen er, Peter i risikozonen for livstidssygdom, altså hjertekar og type 2 diabetes, fordi han er overvægtig. Men psykisk og socialt virker han velfungerende, altså han ser sine børn, han har familie, og han ser sine børn spille fodbold, ja. Program til Peter, hvor vi valgte at fokusere på noget fodbold, fordi hans børn har spillet fodbold, og han selv har spillet fodbold, da han var yngre, så det har jeg valgt at fokusere på. Som jeg også kan se, så er der mange andre, der også er enige med ham i, at fodbold er en god sport. Træningsprogram, hvor vi starter med en opvarmning, hvor formålet er for at forberede kroppen på træningen, både fysisk og mentalt, øge pulsen og blodcirkulationen. Så har vi en anaerob del, hvor formålet er
forbedre evnen til at yde maksimalt i korte, intense perioder. Med fokus på eksplosivitet, hurtighed, reaktionsevne, som er den centrale del for fodbold. Så har vi en primær træning, som er en fodboldkamp 2-2, hvor formålet er at anvende både aerob og anaerob energiomsætning i en spilsituation. I laver vi 2 runder let løb. Så har vi ledetræning, hvor vi sørger for, at ledene bliver varme med noget åbne lysken og luklysken, walking lunges, spark frem og tilbage, sidesteps, krydsløb. Så har vi en anaerob del af opvarmningen, som er med fodbold, hvor man dribler zigzag gennem kejler, tager nogle korte spurter, stigeøvelser med hurtig fodskift, afleveringer og driblinger. Og der er formålet høj intensitet, så vi kan være klar til en primær træning, som er den her fodboldkamp. Og det har vi valgt, fordi at, fordi der er mange, der er motiveret for at vedligeholde deres sundhed igennem fitness og styrketræning. Og selvfølgelig, hvis han ikke har lyst til at spille fodbold, så kan han jo sagtens tage ud og for eksempel cykle, som I kan se her til venstre. Eller han kan faktisk tage ud og svømme, hvor han bruger et board, så han ikke bruger skulderen særlig meget. Ellers så kan han tage noget brystsvømning helt vildt stille og roligt. Og vi skal diskutere, hvordan vores caseperson tidligere og nuværende idrætsdeltagelse passer med idrætsdeltagelsen i den danske befolkning generelt. Og specifikt i forhold til hans alder og demografi og socioøkonomisk baggrund. Og vi er lige kommet til at skrive hendes, men det er altså hans. Man kan se, at for eksempel han var ung, og så spillede han fodbold 2-3 gange om ugen, hvilket er mange unge, der gør det. Men når han så bliver lidt ældre, så stopper han.